Jeg har været spejder i 10 år. Jeg har været spejder i 8,5. Dengang jeg var lille, der fik vi en lille invitation af det lokale spejdergruppe. Og ja, så har jeg bare mødt op dengang, og så har jeg været spejder lige siden. For mig der var det en af mine veninder, dengang jeg var helt lille, som fik mig til at gå med, fordi at hendes familie havde altid været spejder. Vi laver lidt af hvert, altså vi kommer også selv på nogle idéer, og så prøver vi at fuldføre dem og se, hvordan det går, og se om der er noget, der kunne gå bedre, og se om der er noget, der gik rigtig godt, og ja, så bygger vi bare videre på idéerne og fortsætter. Jeg er meget ulveleder, så derfor så arbejder jeg mest med at lave aktiviteter for dem og løb, eller hvad vi skal lave til de forskellige møder. Altså jeg får i hvert fald et godt socialt netværk ud af det. Jeg har rigtig mange spejdervenner, og så får jeg også nogle praktiske færdigheder, sådan, når man også er ældre og sådan lidt, og selv skal klare sig lidt. Ja, jeg er enig med Henrik. Jeg synes også, at man får et godt fællesskab, og især her hvor på den her tur, der har vi, man lærer masser af nye at kende, og selvom man kender mange, så lærer man også en masse nye. Ja. Altså, det var super hyggeligt. Mange gode mennesker, og masser af grin og sjov. Ja, og vi laver også en masse sjove aktiviteter og sådan noget. Jeg er spejder, fordi at, jeg kan godt lide fællesskabet og komme udenfor og hygge mig lidt. Og ja, altså, det er noget andet end at tage til fodbold og spille med vennerne og sådan lidt. Jeg er spejder også på grund af fællesskabet, og også fordi at man har ingen sådan aldersgrænse for, hvem man kan snakke med. Man kan altid bare, alle de kan snakke med hinanden, ligegyldigt om man er bæver eller trop, man kan altid snakke med sammen. Stop med at overveje det, bare bliv det. Det er super fedt. Jeg vil nok også sige til børn, der overvejer det, og ligesom, man kan bruge det her netværk, man får ved at tage på ture og sådan noget, man kan bruge det ud i fremtiden til at skaffe job.